næsten. Sådan er det, når man stiller op. Det er nogle hårde tider. Men touchdown Alicante, Spanien, hvor Patrick skal på scenen i morgen. Det er rigtig spændende. Som man siger, hvor vi skal indvejes. Så lige om lidt skal vi ind og se, hvor alle de andre er. Der har været weigh-in siden kl. 10 i morges, så der er kun få af dem, han skal stille op imod. Så nu kommer det snart til at gå vildt for os, og nu skal vi købe nogle muffins og nogle cookies, og simpelthen bare fylde på Patrick, og så skal vi spise noget ris, eller han skal, og så bliver det bare noget kylling. Så stille og roligt, det er sådan det kommer til at stå på, og så noget fedt i form af noget forskellige mandler og nogle forskellige nødder. Og inden sengetid, ved 11-tiden, der tager vi så forbi McDonald's og bare fyrer løs med en burger eller to. Så vi prøver hele tiden at kigge lidt på, hvordan hans form ser ud, og så prøver at få ham ind så fyldig, som han nu skal blive. Og Patrick, han har tabt sig næsten 10 kilo på den seneste måned, hvor han stod på scenen til Iron Rebel. Og den her gang ville han gerne komme ind lidt tørre og lidt hårdere og en lavere fedtprocent. Så det er simpelthen det, han har kæmpet med den seneste måned. Så det er noget af en proces at tabe 10 kilo, når man allerede har været i form. Så han er helt nede der, hvor det er virkelig sådan... Det er rigtig hårdt. Og man står på scenen, når de sidste par dage, de betyder så meget, og man har kæmpet i så mange uger, og man har gjort så meget, så er det virkelig sådan vigtigt, at man gør det rigtigt de seneste par dage, fordi det kan virkelig ændre alt. Så de her dage, det er morgen, han skal på scenen, så den her dag i dag, der prøver vi virkelig bare at sørge for, at han slapper af, og han tager det stille og roligt, han ikke skal tænke over for meget. Så vi er snart på hotellet. Vi var seriøst i lufthavnen 40 minutter, før vi skulle let. Så vi har bare halvløbet igennem lufthavnen. Så det var ikke, vi har ikke noget at hæve penge og sådan noget, så nu er vi lige stoppet forbi en banko og skal hæve nogle penge, så vi kan betale taxichaufføren. Jeg ved ikke, hvor Patrick er hen. Hæveautomaten skal være lige rundt om hjørnet, der kommer han. Hvad så, bro? Virker det? Så vi er stoppet til hotellet, men jeg suser lige hurtigt ud for at købe nogle muffins eller nogle cookies eller et eller andet, så vi kan fylde Patrick ud med. Ja, en dejlig by, Alicante i Spanien. Mega nice faktisk. Palmer og godt vejr og dejlige mennesker. Fucking dejligt. Okay. Alright. Så har vi lige købt nogle C-vitamin. Vi mangler lige lidt. Og C-vitamin, det er faktisk en banddrivende. Så når man skal smide en masse væske på kroppen, som man skal, når man stiller op til konkurrence, så kan man nemlig bruge C-vitamin til at og være en vanddrivende, der ligesom smider væske ud af kroppen. Og hvorfor er det så vigtigt, at man smider den her væske på kroppen, når det er, man stiller op? Jamen det er netop for, at man kommer helt ned og virkelig ser tør ud, så man kan se al muskulaturen. Det ser sjovt med sådan noget. Så har man ikke spist udsolgt i 100 år. Og så må man gerne lige herinde, fordi man skal have noget fylde. Og så har man egentlig ikke rigtig lyst til noget. Men det bliver nok noget burger. Vi skal ud og finde et sted, hvor de har noget gode burger. Og det bliver her lige om lidt. Og så lige lidt posering igen. Og så bare slappe af til i morgen. Så
Ja, jeg skal nok kompere det nu. Ja, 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 ja. Hallo. Ja. Hallo. The good tea, Biggie, man. The good burger. Ja, slap du af. Det skal være det niceste burgersted, jeg alle kan til. Så jeg ved ikke, om jeg skal spise burger eller ej. Så gå ind til. Så er det fredag aften. Hvad er klokken? Den er 8.20. 20.10. 20.10, ja. Yeah. Jeg skal til at høre, men var det en fredag ting til morgen? Oh yeah. Lad os lige, mens den downloader, lad os lige køre mandatory igen. Ja. Okay. Så tager vi live op her. Træningscenter. Jeg har nærmest ikke sovet i natten, men jeg orker ikke at slå sådan en sovesofa ud, så jeg crasher bare. Puh. Nu er vi her. Så er jeg færdig med dagens træning. Skulder, bryst, eller startede med bryst, og så tog jeg noget skulder, og så afsluttede jeg med noget triceps. Og så er det tilbage til hotellet, hvor Patrick ligger og venter på, at vi skal ud og spise noget burger. Yes. We'll be right back.
Lige en lille update. Den her tur er slet ikke gået som forventet. Og der har været en masse ting, hvor det bare har været hat og briller. Men det der skete, det var, at Patrick slet ikke fik lov at blive bedømt med sin klasse. Da vi kom ind i salen, hvor at Mester, eller Olympia Amateur Spain foregik, så var hans klasse allerede faktisk i gang. Så forestil jer, at vi stille og roligt går ind i salen, og så kigger vi, og så tænker vi, og det er da meget sjovt, der står nogle bodybuildere deroppe. Hvilken klasse er de, mon? Jeg tror sgu, vi har lidt travlt, Patrick. Går vi tættere på. Og så får vi øje på nogle af dem, vi ved, han skulle have stillet op imod. Så vi står helt i chok og aner ikke, hvad vi skal gøre. Og løber om bag i og siger til dem, der arbejder, hey, han skulle være på scenen. Kan han få lov at gå op? Der er så en, der løber over til dommerne, hvor dommerne så siger, at de sagde, at han bare skulle løbe på scenen uden noget tan eller shine. Det, man prøver på, inden man skal på scenen. Men det var der ingen, der fortalte os. De sagde simpelthen, at vi ikke måtte få ham på scenen, fordi at de allerede var gået i gang osv. Der var så andre, der stod derude, som også missede deres klasse, som har stået og ventet, fordi at de ville snakke med dommerne efter showet. Så de har bare siddet og ventet derude, og de var sådan, bare få ham på scenen, bare få ham på scenen. Der er andre, der har gjort det samme. Men de nægter simpelthen, at Patrick Flore går på scenen, selvom vi var derinde, efter de faktisk var startet. Så det er en forfærdelig oplevelse. Altså med alt det hårde arbejde, der ligger i sådan et show, og de ting, man giver afkald på i livet, det er ikke bare små ting. Det er virkelig mange ting. Så også bare den drøm om at få det her brokort og ligesom at kunne arbejde videre mod en karriere. Det her sådan, det er noget, Patrick har kæmpet for i så mange år, og nu er han endelig tilbage. Han har ikke stillet op i 5-6 år på grund af nogle skader. Nu er han endelig tilbage. Stillet op sidste måned til Iron Rebel, hvor han fik at vide, at han var lidt ud, altså, han er ikke bare i god nok form, og de gerne vil have ham ligger ned i 5%. Og det gør han så, og så kommer han herover, og så får han slet ikke lov at vise sit hårde arbejde frem. Så det er noget af en mundfuld, men det der skete, det var, at de simpelthen synes, at de havde for meget på programmet, så de valgte at halvere hele lortet. Patrick skulle have været på kl. 8 tiden om aftenen. Hans klasse endte med at være der kl. 5, hvor vi var på vej ind og få noget spraytan til ham, så det var totalt, altså på alle måder var det beklageligt, altså det mest uorganiserede show, jeg har været til rigtig, rigtig mange shows. Men der er ikke så meget at gøre, men de valgte simpelthen at skære klasserne ned, altså der var så mange, der slet ikke fik lov at fremvise deres kroppe, deres hårde arbejde, fordi de bare ligesom tumlede alle de her klasser igennem og videre, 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 og finalerunderne, de skulle være holdt om lørdagen. Dem valgte de så at aflyse og lægge alle scorekortene op. Det vil sige, at bedømmelserne for dommerne, dem lagde de op på nettet og sagde, at dem, der har vundet jeres pro-kort, I kan lige gå backstage og hente i morgen, eller hvornår I lige ønsker det. Senere så blev det så lige offentliggjort, at det hele starter forfra, og om søndagen ville folk skulle op igen, og halvdelen af dem, jeg snakker med, har været ude at spise lort og drukke væske og alt muligt om lørdagen om aftenen, fordi at der ingen har fået noget at vide om, at de skulle på scenen søndag igen. Så det er totalt, altså det gør man ikke. Sådan noget konkurrence, noget, det er noget, der skal planlægges, det er noget, der skal forberedes, og noget, hvor man virkelig bare skal holde sig til en plan. For ellers så kan man simpelthen ikke, kan man sige, tune sin krop til at komme ind og kunne præstere på det bedste. Så Patrick endte ikke med at stå på scenen og blive bedømt, men han endte med at få lov til at gæstepassere. Og det er det, I kan se i videoen her, hvor han får lov at gå op, inden finale-showsdagen starter, og pro-showsdagen starter, så der får han lov at starte showet med lige at gæstepassere lidt, sådan at dommerne faktisk fik mulighed for at se, hvad han arbejdede på, og fik mulighed for at se hans fysik og hvordan det så ud. Så han fik lov at snakke med dommerne, han fik lov at få nogle gode ord med hvad han skal arbejde med osv. Og så finder vi stille og roligt ud af, hvad der skal ske med ham, og hvor han skal stille op næste gang. Så til alle jer, der har spurgt og ringet og skrevet, hvad skete der med Big PJ, og den her video har været lidt længe undervejs, fordi det har været sådan lidt, når er det helt ligegyldigt, men jeg tænker, at vi lige så godt kan smide noget ud omkring processen og det hele. Vi tager hele vejen til Spanien, og du ved, og ja, få en god tur af det. Nu skal det bare hygges, nyde sådan noget god mad, og bare hygge med nogle forskellige bekendte herover. Og det er en dejlig by, vi er i Alicante i Spanien.
Nu må man bare gøre det bedste ud af det. Det har været en lort oplevelse i forhold til konkurrencen, men sådan er det. Nogle gange sker der bare nogle ting i livet, hvor man ikke rigtig kan gøre noget ved det. Man bare stoppe op og virkelig prøve at sluge den, og så komme videre derfra. Så det er sådan en situation. Tak for at følge med, og vi ses igen.